God aften og velkommen til 21 søndag. I denne udsendelse sætter vi fokus på lidelsen hoftedysplasi. Rygsmerter, bækkenløsning og betændelse i slimsækken. Det er, hvad mange personer med smerter i hoften bliver diagnosticeret for. Men i mange tilfælde skyldes det noget helt andet, nemlig hoftedysplasi. Flere læger kender ikke til lidelsen, og det betyder, at mange går med smerter i hoften. For mange betyder det, at der går flere år, før diagnosen bliver stillet. Årsagen er for lidt fokus på lidelsen, og det vil både speciallæger og patienter gøre op med. Der er ikke mange, der kender til hoftedysplasi. Katrine Provsgaard er en af de patienter, der har mærket konsekvenserne af det manglende kendskab. Hun føler, at lægerne opgav hende. Du ved jo ligesom selv, at der er noget galt, og det gør ondt, og det føles forkert, det her. Og hvorfor er det så, at de her læger, der ligesom ved, hvad det burde være, og hvorfor er det, de bare giver op? De forkerte meldinger fra lægerne kommer ikke bag på professor Kjeld Søballe, der er landets førende hoftekirurg med speciale i netop hoftedysplasi. Det er jo en ny sygdom i forhold til mange andre sygdomme. Og det tager lang tid, det trænger ud til de praktiserende læger osv. Det er mit indtryk i hvert fald. Hoftedysplasi er en lidelse, der typisk rammer kvinder. Lidelsen betyder, at hofteskålen er for lille og stejl i forhold til lårbenshovedet. Og det giver smerter, fordi ledlæben ligger herude i kanten af hofteskålen. Og den er meget stor hos patienter med dysplasi, og den bliver overbelastet. Efterhånden så går den i stykker. For at kunne stille diagnosen kræver det et røntgenbillede. Det var dog ikke den besked, Katrine Provsgaard fik, da hun første gang blev undersøgt på grund af smerter i hoften. Hvor de simpelthen bare sagde, at det er ikke nødvendigt, fordi vi ved godt, hvad der er galt. Og mener, at det var springhofter, og det behøver man ikke et røntgenbillede for. Selvom der bliver taget et røntgenbillede, er det ikke en selvfølge, at diagnosen bliver stillet. Hvis røntgenlægen så ikke har været opmærksom på, at der er dysplasi, så får patienten jo at vide, at hofterne er normale. Og dem har vi set masser af eksempler på. For Katrine Provsgaard var diagnosen en anden end først antaget. Og røntgenbilledet, der skulle bevise det, fik hun aldrig taget. Først 2 springhofteoperationer, og 4 år senere fik hun konstateret hoftedysplasi. Vi har i Facebook-gruppen The Gans Forum sendt en undersøgelse ud. Her har vi spurgt en række patienter med hoftedysplasi om deres erfaringer og sygeforløb. Undersøgelsen viser, at der er et problem med fejldiagnostiseringer, da 74 ud af 135 respondenter har svaret, at de har fået en forkert diagnose. Det svarer til 55%. Det er et problem med de mange forkerte diagnoser, fordi det har konsekvenser for patienterne. For Katrine Provsgaard har lidelsen haft den konsekvens, at hun ikke kunne det samme som sine venner. Den primære, der har været, det har ligesom været det sociale i det, at der er mange ting, du ikke kan være med til. Hvis de har været på studietur, så har du kun kunne være med de første måske 2 kilometer, hvis du virkelig har presset dig selv. Og så er det, man begynder at halte og skulle have pause hver 10. minut, fordi at nu kunne man simpelthen ikke mere. Jeg føler sig rigtig meget som en belastning over for de mennesker, man ligesom omgiver sig med. Der er stor risiko for, at der udvikles følgesygdomme, hvis patienten ikke diagnosticeres i god tid. Men det er et problem, og det er meget ærgerligt, fordi hvis de så går for mange år, så ender de med at få slidgigt. Vi har set patienter, der kommer med slidgigt, hvor der er noget at komme slidgigt i den periode, de har gået og ventet uden at have en diagnose. Og det er jo rigtig ærgerligt. Og så skal vi sætte en kunstig hofte ind. Ifølge Kjeld Søballe falder ansvaret på en bestemt gruppe læger. Men det er primært de praktiserende læger, så det er dem, der patienten henvender sig til. Og hvis de kommer med smerter i lysken eller ned omkring hofteregionen, så skal der tages et røntgenbillede. Vores undersøgelse viser, at ca. 30% af de fejldiagnosticerede patienter peger på de praktiserende læger som direkte årsag. Men det er ikke kun de praktiserende læger, der har ansvaret. Hvis de henviser til en ortopædkirurgisk afdeling, så er det jo ortopædkirurgen, men det er også røntgenlægerne, som ser røntgenbillederne, som overser det. Formand for Dansk Selskab for Almen Medicin, Lars Johansen, mener, det er naturligt, at patienterne placerer ansvaret på de praktiserende læger. Det er jo vigtigt at være klar over, at 8 ud af 10 kontakter hver eneste dag, året rundt, døgnet rundt, går til praktiserende læger. Det er uanset hvilken sygdom du taler om, så det er helt naturligt, at hvis det sner et sted, så er det hos den praktiserende læge. Til trods for det mener han ikke, der er tale om fejl fra de praktiserende lægers side. Jeg betragter det ikke som en fejl, hvis den praktiserende læge er lang tid om at stille diagnosen, fordi det er faktisk usædvanligt. Der er ikke ret mange, og det er et lille bitte mindretal sammenlignet med andre diagnoser. Ifølge Kjeld Søballe burde patienterne måske have mere viden om deres symptomer, men det er Katrine Provsgaard ikke enig i. Umiddelbart tror jeg ikke, der er noget, jeg kunne gøre anderledes, fordi du stoler på, hvad lægerne siger. Når patienterne ikke ved, at sygdommen findes, så kan de jo ikke tænke, at mine symptomer passer med den her sygdom, og så foreslå det til lægen. Hos Dansk Selskab for Almen Medicin arbejdes der på at skabe større viden om mindre kendte sygdomme. Lige på det her område, der er der faktisk kurser hvert år for at kunne stille bedre ortopædkirurgiske diagnoser, som det hedder.
Men kravet om, at de praktiserende læger skal vide meget om mange sygdomme, kan gøre det svært at skelne mellem patienternes forskellige behov. Vi har rigtig mange patienter, der kommer og klager over ondt i det område, enten hoften, lænderyggen eller ned på låret. Og det er klart, at der skal man så være i stand til at skille de ud, der har behov for en operation. Vi skal også skille dem ud, der har behov for det absolut modsatte, nemlig træning og smertestillende behandling. Selvom Kjeld Søballe placerer ansvaret hos de praktiserende læger, erkender han, at de skal have en bred viden. De praktiserende læger de skal jo kende enormt mange sygdomme, også sjældne sygdomme. Og det her det er jo nok en sjælden sygdom i deres øjne. Dog er der enighed om én ting. Der skal mere fokus på hoftedysplasi. Jeg kunne godt tænke mig mere fokus, der bestemt. Jeg synes jo i det hele taget, det er en rigtig god idé at sætte fokus på et problemområde, eller et område, som plager folk. Det er altid godt. Jeg tror helt klart, at det er et problem, der er for lidt fokus. Cirka 5% af den danske befolkning lider af hoftedysplasi, men det er kun de personer, der udviser tegn på smerte, der behøver behandling. Speciallæger som Kjeld Søballe har skrevet videnskabelige artikler om lidelsen for at skabe større viden.